Mit navn er Finn Bangsgaard. Jeg er pædagogisk konsulent ved VIA CFU. Denne video handler om arbejdet med skønlitterære titler. Hvordan kan vi arbejde med de enkelte romaner? Laver man en søgning på mit CFU på skønlitterære titler fra 6. til 10. klasse med pædagogiske vejledninger, får man mere end 120 titler, hvor der er næsten grydeklare idéer til litteraturarbejdet. Men det kan være, at man ønsker at supplere de her pædagogiske vejledninger, eller man er så uheldig at have fundet en bog, der ikke er lavet noget til. Hvad gør man så? Her vil jeg komme med en række idéer. Booktrailers. Vi kender alle en filmtrailer. Den skal få nogen lyst til at gå i biografen eller streame en film. En booktrailer handler om at få nogen til at læse en bestemt bog. Går man ind på YouTube og søger på der er mig ved Daggry booktrailer, så får man denne booktrailer. Den er selvfølgelig meget professionel, men eleverne kan også sagtens lave booktrailers. Denne booktrailer er lavet af 8. klasses elever i forbindelse med litteraturarbejdet til Kære dødsbog af Sande Søndergaard. Det skønne ved ungdomsromaner er, at de er fyldt af problemer og dilemmaer. Og det kan man jo bruge i en opgavetype, der hedder paneldiskussionen. Opgavetypen paneldiskussion kan lægges ned over alle bøger, hvad end der er lavet en pædagogisk vejledning eller ej. Dig og mig ved daggry, at Sande Munch Jensen og Glent Ringved handler om to unge mennesker, der har så store problemer, at de vælger at begå kollektiv selvmord. Så kunne temaet for paneldiskussion i den her bog være, at det er en bog, der er egnet at læse som fælles læsning i en 9. klasse. Tanken er, at eleverne i grupper af tre får en person, hvor de så skal stå på mål for de holdninger, denne person må tænke sig have. Personer til lige præcis den her bog, ja det kunne være forfatterne, synes de, det er en god idé at læse den fælles. Det kunne være en mor, der havde en datter, der selv blev ikke selvmord. Det kunne være en person, der er medlem af den danske forening Fitbis, den danske udgave af Papis. Papis eksisterer i virkeligheden Parents Against Bad Books in Schools. Jeg har så fundet på FITBIS. Forældre imod dårlige bøger i skolen. Hvad vil en sådan person synes om denne bog? Man kunne også have en person fra øh, organisationen True Love Waits. Man skal altså være gift for at have sex. Hvad vil hun synes om om denne bog. Når eleverne i grupper af tre har fået en person, så sidder de 45 minutter, en time og forbereder et 4 minutter langt indlæg. Det gør alle panelmedlemmerne, og derefter så er der så debat imellem panelmedlemmerne. Det er kun én af de tre personer, der sidder oppe i panelet, men man kan jo aftale, at man laver time-out, hvis man får et spørgsmål, der er for svært at svare på, og så kan man lige gå ned og høre de andre, der har den samme rolle. Min oplevelse er, at det, at man får en rolle og en helt bestemt opgave, i litteraturarbejdet gør, at der er måske nogen, der deltager mere i denne form for litteraturarbejde. En variation af paneldiskussion kunne være Mass og Monopolet. Man tager en romanperson, der skal fremlægge sit dilemma for Mass og Monopolet. Og så skal eleverne enten finde nogle fiktive personer eller nogle autentiske. Hvordan vil de reagere? Hvad vil de svare? på dilemmaet. Og man kan jo, hvis eleverne ikke kender masse monopolet, øh, se, undskyld, høre et podcast først. De fleste lærere har vel oplevet, at en af de ikke så læsestærke øh, elever alligevel rækker hånden op og svarer på et spørgsmål. Det gør vedkommende rigtig godt, men bliver lynhurtigt suppleret af en af de meget dygtige, og så er det ligesom vedkommende druknet lidt. Kan man undgå det? Man kunne jo forestille sig, at man lavede pakker, menuer, en pakke til de ikke så læsestærke, til de lidt mere læsestærke og til de meget dygtige, så de får forskellige spørgsmål og dermed også giver forskellige svar. Det har jeg prøvet at lave i den pædagogiske vejledning til Hendersvits, Anders Johansens stjerneskæld og til Dans af samme forfatter. Men det er jo en opgavetype, man kan lave til alle bøger. I udlånssamling har vi også didaktiserede materialer, bøger, der kan anvendes til litteraturarbejdet og som giver rigtig gode idéer til det videre arbejde, enten til romaner, nye ungdomsromaner eller noveller. Dem finder I også på mitcfu.dk.